Sommeren 1944. Vestukraine. Luften dirrer af spænding. Jorden skælver. Den tyske avantgarden knuser forpostene. Angrebet kommer som en stålnæve. Infanterigravene forsvinder under brede bælter. Støttekanonerne bliver knust til det uigenkendlige sammen med mandskabene. Stål river op skyttergraver. Raslingen fra bæltene overdøver skrigene fra de sårede og flere morgenstøvet. Bakken rister under marchen til en panserdivision. Fienden føler en ubetinget triumf. Pansergrenadererne rykker frem i tæt formation bag panseret. Offensiven skyder en dødelig fart. Motorerne hyler på maksimal turtal. Eksosen lægger sig som et gråt slør over horisonten. Illusionen om et gennembrud gør fienden fuldstændig blind. Den tyske overkommandoen er sikker på succes. De bryder frontlinjen. De dikterer præmisserne. Fiendens hensigter er fuldstændig gennemsigtige. Avantgarden øger tempoet. Stålkilen flærer det sovjetiske forsvaret. Modstandslummer renses i fart. Det virker umuligt at standse denne stålmassiviteten. Fiendens armada strækker sig ud i en lang marskolonne. Kanonerne peger fremover. Kommandørerne stikker hudene op fra tårnlugene. De spejder efter næste mål. De er klare til at dræbe metodisk. Dybt bakre område. 2 kilometer fra kontaktlinjen. En jordbunker. Et trelaks tømmerdække og grove stokker dæmper de ydre eksplosionerne. Et svagt lys falder over udbredte stabskart. Støv drysser fra takke for hvert nære nedslag og tungt kaliber. Under det uafbrudte akkompagnement fra artilleriforberedelserne giver chefen for det tunge stormkanonregimente stridsordren. Ingen følelser i ansigtene. Bare den store kridtens tørre geometri. En rød blyant skærer gennem papiret. Blå taktiske tegn trækkes sammen mod en smal flaskehals på kartet. Angrebsvektorerne er skændt ned til hver mindste meter. Kommandøren giver en hard ordre til batteriet med tunge maskiner. Sambandsmanden presser håndflaten mod ører i et forsøg på at overdøve støjen fra radioen. Stationen spytter ud koordinater. Tyskerne presser på, ret ind i en forberedt ildsæk. Fælden er klar. Koordinaten er beregnet af ingeniører. Afstanden er skudt ind. Artillerigaflen er kalibreret. Fejl er fuldstændig utelukket. Kommandøren knækker blyantspissen. Han kaster den på kattet. Punktet uden retur er definitivt passert. Batteriets positioner. En tæt barskog skjuler silhuetterne til stålmonstrene. Den sovjetiske skolen for stridsvognbygging skapte disse maskinerne specielt for å male i stykker de tyngste målene. Enorm masse. Tykt skrånende panser. En 152 mm haubitskanon. En akutt lasting av ammunisjon begynner. Sekundene teller. De brede, tunge lokene er slått opp. Laderen står på panseret. Han tar imot de blytunge granatene rett fra lasteplanet på en lastebil. Hver panservärngranat veier 43 kilo. Det bare metallet brenner mot oppskrapte hender. Ryggmusklene spennes som stålvajere. Laderen forsvinner ned i luken og sender døden videre inn i det trange stridsrommet. Granaten legges i ammunitionshyllen. Et hardt smell av metall mot metall. Klikket fra låsen. Neste. Takten i dette skittne mekaniske arbeidet settes av liden fra tomhylser som faller tungt. Plutselig overdøves motorliden på bakken av et høyt hyl fra himmelen. Et tysk speiderfly skjærer gjennom de lave skyene rett over skogen. Laderen stivner på panseret med en 43 kilos granat i hendene. Bevegelse betyr død. Et tilfeldig gjenskinn fra en kobberhylse og den skjulte posisjonen vil umiddelbart bli dekket av fiendtlige stupbombere. Ryggmusklene brenner som ild. Metallet skjærer dypt inn i fingrene. Sekunder strekker seg til timer. Flyet tar en bred sving, skanner skogskvadratet og forsvinner sakte mot vest.
Kommandören puster tungt ut. Lastingen fortsätter umiddelbart. Inne i det trange stridsrummet är det ikke luft att få. Luften är mättet med lukten av diesel, våpenfett och sur svette. Vognføreren sjekker kontrollinstrumentene. Pilene skjelver svagt. Batterisjefen stirrer anspent gjennom kommandørpanoramaet. En tør dialog, fuldstændig blottet for følelser, skærer gjennom støjen fra ammunitionslastingen. Oljetryk? Normalt. Det holder. Drivstoftanker? Fulde. Start motoren. Brølet fra de tunge dieselmotorerne, som varmes op, slår mod trommehindene med fysisk kraft. De mange ton tunge pansrede overbyggende rister i hele skroget. Svart eksos flere maskeringsnettene af friske greiner. Mandskabet jobber som en sammenskørt, velsmurt tilintetgørelsesmekanisme. Ingen panik foran den fremrykkende panserarmadaen. Ingen unødvendige febrilske bevægelser. Ingen tomme tanker om den uundgåelige døden. Heroismen her er fuldstændig erstattet af professionelle folks absolute automatik. Disse ydslitte menneskene forstår opgaven sin til punkt og prikke. Hold den angitte linjen for enhver pris. Tilintetgør det tyske pansre eller brænd. Overlev eller dø, men udfør ordren. Kontrasten i situationen skærer i bevidstheden. Der, bak skokanten, tyskernes rasende, støjende angreb, et blodigt kaos, infanteriets skrig, en blind stålmarsch. Her, de sovjetiske stormkanonmandskabernes dødelige, stille og fuldstændig kalde beregning. Granaterne sættes i metalstativene. Kileslutstykkene på de tunge kanonene klakker tørt, i det de låses hermetisk. Skytteren tørker af optikken på sigte med en ren file i en vandt bevægelse. Afstandsmålerens skalaer er tydelige. Fienden går selv ihærdigt mod en garanteret henrettelse. Afstanden minker drastisk for hvert minut. Hvert sekund som går, bringer den visuelle kontakt med fienden ubenhørlig nærmere. Spændingen inde i det trange overbygge stiger raskt. Løften bliver fysisk tæt. Dieselmotorerne når maksimalt arbejdsturtal. Vognføreren knyger de harde styresparkene med 2 skitne hænder. Vibrationerne fra den superkraftige motoren forplanter sig gennem den ydslidte kroppen. Kommandøren retter rutinemæssigt på strybemikrofonene rundt den sårbeinte halsen. Gjør klar panserværngranater. Klar, kanonen er ladt. Vent på ordre om ildåbning. Maskinerne står ubevægelige i bakhold. Fiendens armada ruller frem som en sammenhængende bølge. Jorden under de tunge stålbæltene fortsætter at skælve svagt. Den rytmiske øgende duren fra de tyske bæltene smelter gradvist sammen med den jævne, lave rumlingen fra de sovjetiske stridsvognsmotorerne. Dødens kalde aritmetik begynder akkurat nu. Den akutte lastingen af ammunition er fyldført. De tunge, pansrede kommandørlågene smældes igen med et hult metallisk drøn. Halvmørket i stridsrummet sluger umiddelbart det tavse mandskabet. Bare triplexens smale sigtspalte genstår. Bare det fremrykkende krubståle. Bare en hard stridsordre, som ikke kan tilbagekaldes. Foran dem ligger bare skittent, fysisk tungt arbejde, som ingen andre end dem vil gøre. Ildsækken snører sammen. Tunge bælter river op den fugtige jorden. Kolonnen med stormkanoner rykker frem til den angitte linjen. Vognføreren holder formationen hardt. Støv knaser mellem tændene. Dieselen brøler i lavt gear. Foran dem dukker et smalt vejkryds i skogen op. En pludselig visuel kontakt ændrer situationen på en brøkdel af et sekund. En tysk motoriseret opklaringsenhed dukker op bag en blind sving. En motorcykel med sidevogn og tungt maskingevær. Den fiendtlige førerens sekundlange nøling koster dem livet.
Afstanden minker til 20 meter. Infanteri, rett forud! Knys dem! En kort salve fra det parallelle maskingeværet skjærer gjennom den tætte luften. Blyet flærer tyndt metal og menneskekjøtt. Den tyske soldaten falder over styret. Motorcyklen svinger rett under de fremrykkende bæltene. 46 ton sovjetisk stål treffer i fart. Bæltene presser den lette maskinen ned i gjørmer. Knasinger bein og skrige fra metal, som rives i stykker, drukner umiddelbart i motorbrøle. Lugten af brændt gummi slår ind i de åbne lukene. Kommandøren ændrer ikke ansigtsudtryk. Bremsing er forbudt. Marchen fortsætter. Stands er lig mislykket opdrag. Den ingeniørplanlagte fælden venter på sine skarpere. Batteriet tager de dominerende højdene. Den ingeniørmæssige sikringen av artilleribakholdet begynner. Opprettelsen av en pakkfront krever perfekt geometri. Dette er en dødelig labyrint, beregnet ned til hver grad. Skuddfeltene overlapper hverandre. Ildsekken formes av kryssende baner. Stormkanonene ruller tungt inn i ferdig utgravde, dype kaponierer. Den fuktige jorden tar imot stålskrogene. Mannskapene stanser motorene. Tiden for tungt fysisk arbeid er inne. Maskering av en stridsvogn er ikke kunst. Det er skitt, klebrig svette og hender slipt til blods. Mennene hugger febrilske greiner med feltspader. De bærer tunge stokker til grensen av sin yteevne. Den enorme metallmassen må gå fullstendig i ett med den omkringliggende skogen. Solen steker nådeløst. Panseret varmes raskt opp under de direkte strålene. Benauelsen inne i stridsrommet brenner i lungene. Oksygenmangelen er katastrofal. Det grove stoffet i uniformene klistrer seg fast til ryggene. Etsende salt svir i øynene. Laderen river av seg neidler i det han strammer det stive maskeringsnettet over kanonløpet. Grein legges på grein. Lag legges på lag. En feil i maskeringen garanterer døden. Tysk optikk av høy klasse tilgir ikke den minste uaktsomhet. Et gjenskinn i triplex-klasse vil umiddelbart tiltrekke seg en panserverngranat som vil forvandle mannskapet til aske. Mannskapet jobber i taushet. Pustingen går over i tørr hoste. Skjulet er ferdigstilt. Stålmonstret går i ett med terrengets dype folder. Den utmattende ventetiden begynner. Inaktivitet tærer mer på nervene enn en forflytningsmarsj. Himmelen mørkner plutselig. Luften flenges av et øredøvende tørt brak. Tysk artilleri begynner å skyte i blinde mot skogskvadratet. Fienden gjennomfører et forebyggende ildoverfall før angrepet. Jorden reiser seg. Drønnet fra eksplosjonene slår mot trommehinnene. Klumper av tung leire faller som hagl mot frontpanseret. Glødende splinter skjærer med en klingende lyd gjennom tykke furustammer. Sjokkbølgen ryster den tunge maskinen. Mannskapet er hermetisk indelåst i en glødende stålboks. Faren for å bli oppdaget øker mange ganger. Et tre som er skåret over av splinter kollapser like ved. Den mektige stammen faller med et hult drøn over stormkanonens motorrom. Tunge greiner river opp maskeringsnettet. Radiatorens metallgitter stønner under vekten av treet. Bevegelse er strengt forbudt. Enhver forflytning eller forsøk på å kaste av stammen vil umiddelbart avsløre den forberedte posisjonen. Laderen presser seg refleksivt mot ammunisjonshyllene. Det kalde metallet i panserverngranatene gir ingen lindring. Det tykke frontpanseret vibrerer kontinuerlig fra nære treff. Døden går i sirkler og pløyer metodisk opp jorden rundt skjulet. Ildoverfallet stopper like plutselig som det begynte. En absolutt stillhet inntreffer. Denne øredøvende stillheten presser mer på psyken enn drønnene fra haubitsgranater. Pipingen i de kontusjonerte ørene driver en til vanvidd.
Tykt støv legger seg sakte gjennom de smale siktspaltene. Det blir uutholdelig tungt å puste. Kruttslam trenger gjennom filtrene. Hvert sekund med stillhet spenner nervene som en dirrende streng. Uvissheten eter en opp innenfra. Fiendtlige stridsvogner kan allerede være 100 meter fra bakholdet. Skytteren er klistret til sikte. Hendene på de metalliske innstillingshjulene er ubevegelige. Fingrene er hvite av den enorme spenningen. Er optikken hel? Laderens stemme brister i et hestves av kruttrøyk. Hel. Retikele er på plass. Sitt stille. Det er varmt. Jeg får ikke puste. Hold ut. Ordren er å holde posisjonen til det siste. Den ytre truselen henger i luften. Tyske infanteriobservatører kan gjennomsøke skogsmassivet akkurat nå. En tilfeldig lyd av metall mot metall inne i overbygget vil drepe alle. Svetten renner i strie strømmer ned i øynene på skytteren. Det er umulig å tørke ansiktet. Han kan ikke slippe sikte. Sikte er den eneste sjansen til å overleve. I trådkorset synes bare en tom grusvej og træer, som er væltet af eksplosionerne. Spændingen når en kritisk fysisk grænse. Luften inde i stormkanonen bliver tyk og tung som kviksølv. Pludselig begynder jorden igjen å vibrere svagt. Dette er ikke længere artillerinedslag. Rytmen i vibrationen er en helt annen. Tung, metodisk, raslende. Lyden av fremrykkende jern trenger gjennom grunnen og rett inn i beltene på den skjulte maskinen. Fiendens avantgarde kommer inn for direkte skuddhold. Den spente strengen er klar til å briste. En grå stålkile tegner seg mot horisonten. Et tysk stridsvognskompani ruller ut på det åpne feltet. Motorene brøler på maksimalt turtall. Tunge belter presser det visne gresset ned i den tørre jorden. Bak panseret beveger infanteriet seg i sprang. Illusjonen om en rask, manøvrerbar krig lever nøyaktig frem til dette sekundet. Fienden er fullstendig sikker på sin illoverlegenhet. Fienden ser overhodet ikke det forberedte ingeniørbakholdet. Den sovjetiske pakkfronten er taus. Batterisjefen knuger radioens taleknapp med skitne fingre. Øynene er låst til optikken. Fiendens kolonne trekkes inn i den smale flaskehalsen mellom to høyder. Et perfekt mål for kryssild. En kort ordre skjærer hardt gjennom eteren. Ordren er gitt. Luften over skogen flenges i to med et øredøvende tørt brak. En voldsom ild fra divisjonsartilleriet slår ned i forkant. Et tungt haubitsangrep rammer de fremrykkende rekkene rett fra himmelen. Jorden reiser seg umiddelbart. Søyler av jord og ild stiger titalls meter til værs. Sprenggranater river de tette infanterirekkene i blodige filler. Glødende splinter hviner i det de treffer sidepanseret. Sjokkbølgen knuser de lette pansrede personellkjøretøyene som om de var pappesker. En tykk, fullstendig ugjennomtrengelig støvstorm reiser seg. Det grå støvet blandes momentant med svart krutrøyk. Den tyske panserkilen blir blind på et sekund. Vognførerne mister orienteringen. Stridsvognene rykker i forskellige retninger og bryter den kalibrerte angrebsformationen. Tunge maskiner støter sammen med et metallisk skrik. Bæltene rasler, i det de knuser egne rækker. Jernkaos erstatter den perfekte orden. Fiendens psykologiske sammenbrud sker momentant. Stoltheden til tysk ingeniørkunst forvandles til hjælpeløse blinde mål. Ildsækken er snørt igen. Det findes ingen udvej. Inde i den skjulte, tunge stormkanonen koker det af koncentreret indbidt arbejde. Kommandøren er klistret til panoramaet. Øjnene render uudholdeligt af ætsende svette og anspændelse. Trokors i sigte søger grådigt gennem støvsyn. Det leder efter et stort mål gennem røyken. Røyken flinges af nok et nært nedslag. Ud af det grå slør dukker pludselig en rovdyragtig kantete silhuet op.
Fiendens lederkøretøj. En tung stridsvogn. Det karakteristiske skrånende frontpansre. Det lange løbe til en højimpulskanon. Det er en Panther. Maskinen snur sig klønende på den sønderrevne jorden og blutter den sårbare siden. Kommandøren slår hardt med knytnæven mod skytterens anspændte skulder. Mål! Lederen! Ser ham! Afstand 400! Sigter ind! Indstillingshjulene roterer med en skråbende lyd under stærke hænder. Det tunge kanonløbe med 152 mm kaliber bevæger sig ubønhørligt mod højre, millimeter for millimeter. Harde metaltandhjul griber ind i hverandre. Skytteren holder pusten. Han fanger det svarte korse på den tyske maskinens stålside midt i trokorset. Fingeren lægger sig bestemt på aftrækkeren. Klar. Ild. Tændstemple slår mod tændhætten. Det lukkede, trange rumme i overbygge eksploderer i et monstrøst drøn. Den mange ton tunge maskinen rykker voldsomt bakover med hele skrukke. En hard, kontant rekyl. Rekylbremsen tager op den enorme kinetiske energien fra skytte. En tæt, kvælende bølge af varm krydtrøg slår mod ansigtene. Det er overhovedet ikke luft at få. En panserværngranat på 43 kilo flærer den komprimerede luften. Avstanden minker på umærkelige brøkdeler av et sekund. Träff. Granaten äter sig in i kruppstålet med ett vilt knas. Den enorme kinetiske massen knuser panseret. Explosion in i den tyske stridsvognens stridsram. Panthers mange ton tunge tårn rives av tårnkransen med ett grusomt skrik av metall som flänges. En kaskad av bländande gnister och klara flammor slår höjt upp mot himlen. Tårnet faller tungt ned över motorrummet och knuser ventilationsgitrarna. Fiendens lederkøretøj är tillintetgjort på ett ögonblick. Den är förvandlet till en flammande fackel. En stråle av brølende flammer lyser upp de närliggande tyske stridsvognarna. Røyken sprer sig för ett ögonblick. De gjenværende fiendtlige mannskapene legger mærke til det skarpe munningsglimtet i skogkanten. Illusionen om en trygg, blind zone forsvinner for alltid. 2 tyske stridsvognkanoner snur sig synkront mot den sovjetiske posisjonen. Bakhållet er avslørt. Nå er det bare ladehastigheten til det tonesystemet som kan redde dem. De fiendtlige skytterne dreier allerede på hjulene for å fange stormkanonens silhuett i optikken. Sekundene flyter som tykk, klebrig kvae. Panservörn! Laderen skriker med en brutt stemme. Han napper til seg neste blytunge granat fra ammunitionshylleren med et rykk. Ryggmusklene knaker faretruende. Det varme metallet glir i svettevåte, oppskrapte hender. En feil, krampaktig bevegelse, og granaten vil dundre ned i det riflede stålgulvet. Et desperat kast fremover. Granaten farer inn i kammeret med et smell. Den tykke kobberhylsen følger etter. Et hardt klakk. Kilesluttstykket er hermetisk lukket. Klar? Mål til høyre. Avstand 350. Sikter inn. Jorden skjelver av et kraftig slag. En tysk panservärngranat pløyer opp jordvollen rett foran nesen på stormkanonen med et vilt, gjennomtrengende hyl. Klumper av rå jord hagler mot frontpanseret. Den fiendtlige skytterens feil, på bare et par små streker i siktet, redder det sovjetiske mannskapet fra en sikker død. Tyskerens andre forsøg vil være helt nøjagtig. Den tyske stridsvognen vil uundgåeligt affyre sit andre skud i løbet af få øjeblik. En hensynsløs duel på nerver og stålmekanismer begynder. Ild. En ny eksplosion ind i det trange overbygget. Et nyt, nådeløst slag mod trommehindene. Rekylen klakker igen i metal. Granaten trænger gennem det tætte røgsløre. Træffet lander ret i frontpanseret på den tyske maskinen. Panseret tåler ikke det monstrøse trykke. Det støbte ståle sprikker i skjøtene. Stridsvognen rykker til og bliver stående ubevægelig for altid. Det brede bælte glir kraftløst af ledehjule.
Fienden er fuldstændig frataget sin bevægelighed. Nye rovdyragtige silhuetter dukker op i horisonten. Fiendens kolonne er enorm og fortsætter at presse på. De Barker-maskinerne kører i fuld fart over de ødelagte, brændende vragene. Det fiendtlige infanteriet lægger sig i absolut panik under bæltene på sine egne stridsvogner i søgen efter lig. Ildsækken forvandles raskt til et grusomt industrielt slagteri. De sovjetiske tunge haubitsene fortsætter metodisk og jævne skogskvadrater med jorden. Fælden har klappet uigenkaldeligt igen. Men der er snak om 10-tals fiendtlige maskiner. Kanonløbet varmes raskt op af den kontinuerlige skydingen. Ætsende krydtrøg sviger udholdeligt i øjnene. Laderen tørker indbidt de blodige hændene på de skitne buksene sine. Dette er bare begyndelsen på det tunge arbejde. Helvede i møtekampen æter op rum og tid. Illusionen om et trygt skjulested har kollapset fuldstændig. Barkholdet er forvandlet til et åbent industrielt slagteri. Den fiendtlige panserkilen splittes metodisk mod en stålvæg af ild, men den enorme massen af stridsvogner fortsætter at presse fremover. Rummet snævres inden for hvert sekund. De tyske maskiner klatrer ihærdigt over vragen af sine brændende kammerater, mens de skamfærte bæltene rasler mod fremmed panser. Tråkorset i sigte rykker konstant af de uafbrudte nære eksplosionerne. Stridsrummet i den tunge stormkanonen er glødende varmt. Ventilatorerne hyler på maksimalt turtal, men klarer overhovedet ikke at fjerne gassene. Tyk, ætsende krudtrøg står som en sammenhængende grå væg. Den eter sig nådeløst ind i øjnenes slimhinder. Den brænder i lungene ved hvert krampeagtige korte pust. Det findes praktisk talt ikke oxygen. Det er bare en varm blanding af brændt diesel, våbengas og syre menneskesvette. Mannskapet jobber langt ud over vanlige fysiologiske grænser. Mekanismene stønner under de ekstreme belastningerne. Menneskene er definitivt forvandlet til levende mekanismer, som betjener en enorm kanon. Rytmen i den monotone tilintetgørelsen sættes af laderen. Først i 3 kilo dødt, spidset metal. Hvert skud kræver et overmenneskeligt fysisk ryg. Panserværngranat. En tung kobberhylse med drivladning. Lukke det massive kileslutstykke. Den brede ryggen til soldaten svigter næsten efter den 10. sammenhængende cyklusen. Musklerne knarker og rives under huden. Ryggraden svarer med et hult knas på hver nye ekstreme belastning. Den tykke, grove uniformen er gennemvåget af ætsende svette og er rask blevet svaret af fedt krydtslam. Hændene er slibt ned til et sammenhængende blodigt sår. Det kalde metal glider nådeløst over ferske vandblemmer og åbne sår. Laderen væser hest og spytter tykt, blodigt spyt ret ned på det riflede stålgulve. Han gør et nyt, desperat ryg. Granaten farer ind i det glødende kammer med et hardt smæld. Hylsen slår med kraft mod metalstopperne. Låsen klakker tørt og låser løbet hermetisk. Sittende, blodige fingre efterlader fugtige røde spor på det mørke grå ståle. Stans betyder umiddelbart død for hele batteriet. Smerten viger fuldstændig for baggrunden. Det som genstår er bare skyttets nagne, nådeløse mekanik. Panserværn. Klar. Ild. Rekylen slår Barkover med monstrøs kraft. Det mange ton tunge overbygget rister i alle svasesyter. Den tomme, glødende hylsen kastes ud af kammeret med en øredøvende klang og dundrer i gulvet. Skytteren våger ikke at tage det betændte, rindende øje bort fra sigtets gummihætte. Hans stålnerver holder akkurat nå hele denne frontsektionen. En fjendtlig maskin fanger 152 mm med rent kinetisk slag ret i siden. Kvalitetspanseret sprækker som en råtten, tør planke. Detonationen af ammunitionen river umiddelbart den tyske stridsvognen i stykker indenfra. Det tunge tårne stiger op over den sønderrevne slagmarken.
Det fjendtlige gennembrudte kvæles i brændende metal, men de overlevende tyskerne svarer med en voldsom ildsalve. De har definitivt fundet de maskerede positionerne. Stormkanonens ytre frontpanser tager imod det første direkte træffe. En tysk panserværngranat slår tungt mod den skrånende panserplaten. En grysom rikochet forsvinder højt op mod himlen. En klang af monstrøs styrke ryster mandskabet. Den tætte lidbølgen inde i den lukkede stålboksen springer trommehindene. Tykt, mørkt blod støter ud af laderens næse. Vognføreren mister fuldstændig orienteringen i nogle lange sekunder, mens han knyger styresparkene med fingre, som er hvide af anspændelse. Verden krymper momentant til et uafbrudt gennemtrængende hyl i de kontusionerede ørerne. Det andre slag træffer nøjagtigt i den kraftige støbte kanonmasken. Splinter fra det knuste fjendtlige panser skærer med et vin gennem restene af barmaskeringen. Den tunge maskinen ryster i hele sit 46 ton tunge skrog. Skarpt glødeskal løsner fra taket i overbygge og hakler ned over de våde ansigtene. En voldsom rystelse i vogner udløser et kritisk teknisk sammenbrud. Det gamle ledningsnette tåler ikke skrogets voldsomme vibrationer. Kraftige gnister spryter som et tæt knippe ned på det oliete gulve. Den skatte isolationen flammer op i en ætsende gul ild, og flammene slikker umiddelbart langs de tynde væggene i ammunitionslageret. Det er bare snak om sekunder, før de tunge granaterne detonerer. Telegrafisten kaster sig ordløst over de brændende kablerne. Det ordinære brandslukkingsapparatet blev rasket af fæstene i et nyligt sammenstød, og i det trange rumme er det umuligt at få tag i det rask nok. Telegrafisten slår febrilsk løs på flammene med bare hænderne. Ilden brænder huden nådeløst. Plastisolationen smelter og ætser sig fast i det levende skjøtte. Han presser den glødende plasten sammen med håndflaterne, mens han kvæles af den tætte, giftige røgen. Ingen råb om hjælp. Bare tung, hvæsende pust og den kvalmende lugten af brændt menneskeskjøt. Flammen er slukket. Telegrafisten synker tungt sammen på gulvet og presser de forkullede, svarte hænderne hardt mod brystet. Mål til højre. Afstand 200. Sigtet inde. Kampen fortsætter. Kanonen dundrer igen og igen. Dødens industrielle samlebånd standser ikke et eneste sekund. Tomme messinghyser dækker gulvet i stridsrummet som et sammenhængende tæppe. Det er ikke længere plads til at tage et skridt. Laderen snubler, falder med opskrabte knæer på den glødende messingen og brænder beiner gennem stoffe. Han rejser sig langsomt med en ny, tung granat. Et nyt ryg. Et nyt klak fra lukkemekanismen. Det fjendtlige angrebe begynder at gå i stå. De fremste tyske stridsvogne er forvandlet til osende, brændende bål. Tyk, svart røg fra brændende diesel spærrer sigte fuldstændig. Den optiske udrustning er dækket af svette og sot. Skytteren tvinges til at orientere sig udelukkende efter glimtene fra fiendens skyt. Han opererer kun på rene dyriske instinkter. Metodisk sender han de tunge granaterne gennem det tætte røgtæppe og navigerer efter lyden af fjendtlige bælter, som skrangler. Menneskekroppen giver etter, men mændene fortsætter at lare og skyde. Hver brobevægelse forårsager akutte muskelsmerter. Hvert nye åndedrag brænder i det tørre svælge. Det indre rumme i den selvgående kanonen er endelig forvandlet til et gaskammer, opvarmet til temperaturen i en mason. Vognkommandøren hoster anstrengt og tørker det svarte ansigte med et skittent ærme. Hans betændte blik er naglet fast til observationsinstrumentene. Fiendens stålkile er brudt. Det tyske infanteri trækker sig tilbage i absolut rædsel og forlader det brændende panseret. Det virker som om den første angrebsbølgen er slået tilbage. Det virker som om man endelig kan trække det første normale, dybe pustet. Pludselig eksploderer radiosambandet i panisk spraking fra nabovogne. Kommandøren klistrer sig til periskopet.
Røgtæppet over den sønderrevne slagmarken spreder sig langsomt. Bak den ytslettede fortroppen kryber nye, enorme, firkantede silhuetter ydt fra en dyb sænkning. Bredte bælter skrangler mod knyst stein. Det tykke, vertikale pansere kan ikke gennemtrænge sig vognlige mellomkalibre. 88 mm med langløbe skyts er klare til at så død. Fienden sætter ind sin eliteprægede tunge reserve. Chokbataljoner af tunge stridsvogner ruller ud i direkte sigtlinje. Afstanden minker raskt. Spændingen stiger umiddelbart til et kritisk niveau. Bakholdet er for længst afsløret. Det er ikke længere tid til at lade om det tunge skytse. De grå, firkantede silhuetterne kryber langsomt op på kammen af den fjerne højden. Afstanden er for stor for et garanteret træf, men fienden tager ingen chancer længere. Dette er fiendens elites reserve. Tiger stridsvogner. Tykt vertikalt panser. Perfekt antirefleksbehandlet optik. 88 mm krybstål fra en langløbe kanon. De kaster sig igen i nærkamp i ruinen af den brændte fortroppen. De standser på højdene og skyder metodisk i stykker de afslørte sovjetiske positionerne på afstand. Fiendens taktik ændres undervejs. En nådeløs duel mellem tunge pansrede maskiner begynder. Granaterne lander stadig nærmere. Enorme fontæner af rå jord og træer, revet op med roten, skyder mod himlen rundt det kamuflerede kanonløbe. Splinter pisker mod panseret i en kontinuerlig ringende strøm. Inde i vogne er det et rent helvede. Det er absolut ingenting at puste i. Luften består utelukkende av etsende kruttrøyk, finforstøvet varm olje og sur menneskesvette. Enda et tysk skudd. Lyden av den tunge pansergranaten som flyr genom luften høres ikke. Granatens hastighet overstiger lidens. Døden kommer i total stillhet. Et hardt slag. En enorm kinetisk energi hamrer inn i kanonens massive støpte pansermaske. Den 46 ton tunge vogna kastes brått bakover. Bältene skriker mot bakken. Metallet uler uhyggelig. Det tykke frontpanseret holder, men det trange stridsrommet trekker seg øyeblikkelig sammen av trykkendringen. Et vilt, uutholdelig og skjærende vin splitter hodeskallen til hvert besetningsmedlem. Tiden stanser fullständig. Den kraftige tryckbølgen slår som en knyttneve. Synet svinner umiddelbart. Verden går i oppløsning, i uklare grå og røde flekker. Trommehinnene revner av den enorme akustiske bølgen. Varmt, seikt blod renner fra ørene og dekker raskt den skittne kragen på den saltgenomtrukne uniformen. Akutt kvalme vrir magen i kramper. Luften føles fast. Den er umulig å puste inn. Laderen faller hodestups ned på gulvet, rett i haugen av brukte, fremdeles brennhete messinghylser. Han kjenner ikke de dype brannsårene. Han kjenner ingenting i det hele tatt. Kommandøren henger livløst over observasjonsinstrumentene. Bildet i optikken er dobbelt. Det hopper og dekkes av et blodig slør. I hodet er det et konstant, jevnt sus som overdøver motorduren. Kroppen nekter å lystre hjernen. Kanonen! Kommandørens hese ralling drukner i blodig skum. Ordene presses ut av den sønnerrevne halsen sammen med tørr hoste. Rekyl! Skytteren rister langsomt og med enorm anstrengelse på det tunge hodet. Blod fra den knuste nesen drypper rett ned på siktets metallhjul. Han hører ikke ordren. Han bare leser den på kommandørens hvite lepper. Følelsesløse hender sjekker maskinelt stålmekanismene. Kilemekanismen er intakt. Rekylcylinderen er ikke punktert. Pansermasken tålte et direkte træf, men den tunge kanonen har sat sig bomfast i den nåværende elevationsvinkelen. Finindstilling er nå fysisk umulig. Optikken er skartet. Det er ikke længere muligt at syte fra stillestående på en slik ekstrem afstand,
Pansergranaterne vil rett og slett ikke trænge gjennom 100 mm krupstål herfra. Det pålidelige bakholdet er på et øjeblik forvandlet til en statisk dødsfælde. De tyske stridsvognene lader metodisk om for det andre afgjørende skyttet. Den næste stålblokken vil garanteret slå gjennom det svækkede metallet i frontplaten. Vognføreren kommer til sig selv med nød og næppe. Foran de rindende øjnene hænger bare et tåkete gråt slør. Munden er fuld af den kvalmende, salte smagen af ægget blod. Hændene klamrer sig refleksmæssigt fast i de stive styresparkene. Han hører ingen kommandoer over radioen, men vurderer den kritiske situationen udelukkende gennem den smale sprækken i det knyste periskopet. Den eneste mikroskopiske chancen til at overleve er at reducere afstanden til fienden maksimalt. At slå gjennom det tykke fiendtlige panseret med en skartet kanon er bare muligt på klodshold. En vanvittig beslutning modnes på en brøkdel af et sekund. Hold dere fast! Et hult, kvalt ydpyst slipper ud af brystet. Han rysker raserende de tunge styresparkene mod sig. Højre fod presser gaspedalen helt i bund. Den enorme stridsvogndieselen brøler som et såret dyr og spyr ud en syg og tyk svart røg. 46 ton sovjetisk stål kaster sig ud af det dybe jordhulde med et kraftigt ryg. Vogner gør et voldsomt uforudsigbart sprang fremover. De brede bæltene maler op de tykke tømmerstokkene i det ødelagte syle med et vildt metallisk skrig. Den tunge pansrede maskinen syder ud på det helt åbne feltet, ret foran sigtet til de tyske søtterne. Et vanvittigt dødsløb over det herjede terrænet begynder. Afstanden til fienden minker i rasende fart. Jorder rejser sig på højkant fra nære artillerinedslag. De tyske besætninger har det travlt. Et enormt, brølende grønt mål raser ret mod dem gennem den tætte krudtdrøggen. Stålgranater suser forbi bare centimeter fra sidene. Trykbølgen fra eksplosionerne kaster den mange ton tunge maskinen fra side til side. Ind i det glødende stridsrummet kastes den svimeslåtte besætningen nådeløst mod de harde metalvæggene. Mennesker og stål smelter endelig sammen til en enkelt monolitisk udryddelsesmekanisme. Den fysiske smerten forsvinder. Det som genstår er bare et nakkent, primitivt raseri og en iskald automatiseret beregning. Laderen kryber på magen over det rillede gulvet. Slitte fingre glir i ægget blod over messinghylsene. Han famler sig frem til en ny granat på 43 kilo. Han løfter den enorme blokken af dødt metal kun på rene instinkter. Musklerne i den sønderrevne ryggen brænder som ild. Et desperat ryg fremover. Granaten farer ind i det glødende kammer med et hult metallisk klak. Den tykke hylsen følger efter. Et tørt, hardt klik fra det massive barkstykke. Klar! En frygtelig, gurglende hvising. Afstand 100 meter. 50. Den enorme firkantede silhuetten af den tyske stridsvognen dækker nu hele synsfeltet i det skarpe sigte. Det lange kanonløbe sænkes langsomt og sigter ret mod fronten på den sovjetiske maskinen, som kommer dundrende. Den, som trykker på aftrækkeren først, vil overleve. Vognføreren hugger begge fødderne i bremsene. Den tunge maskinen stuber med næsen mod bakken. Den enorme kinetiske energien bremses på 1 sekund. Træheden kaster søtteren med bryste mod mekanismene. Korset i sigte fanger fiendens flate, vertikale panserplate. Ilden slår ud. 152 mm koncentreret kinetisk raseri bryder ud af det korte løbe. Skuddet affyres på klodshold. Den enorme kraften i det direkte træffe giver ikke fienden en eneste chance. Den tunge pansergranaten knyser det tykke frontpanseret på den tyske maskinen med et vildt brak. En enorm masse glødende metall bryter rett inn i stridsrummet og utsletter øyeblikkelig alt levende på sin vei. Ammunitionsdetonationen river det fiendtlige stålmonstret i småbiter.
De mange tonn tunge firkantede tårne med det avrevne løpet flyr tungt opp mot den svarte himlen. Dynamikken i det fiendtlige stridsvogngenombruddet er endelig og ugjenkallelig kvalt. Stålkilen er knust i filler mot sovjetmenneskenes utrolige stahet. Den skadde vogna stanser midt på den sønderrevne slagmarken. Den tunge dieselen raller anstrengt. Tykk, svart røyk etser i de rennende øynene. Det tunge, skitne arbeidet er ennå ikke over. Kampen mister fullstendig all struktur og styring. Geometrien i det nøyaktige artilleribakholdet går ugjenkallelig i oppløsning i det primitive kaoset i nærkampen. Den tyske panserkilen er brukket i 2. Fortroppen er fullstendig og metodisk utslettet. Fiendens elitereserver er låst fast i en dødelig kryssild fra de sovjetiske batteriene. De overlevende fiendtlige besetningene mister den felles taktiske ledelsen fullstendig. Panikken bryter ned deres jerndisciplin. Fiendtlige maskiner forsøker febrilsk å bryte ut av den brennende ildfellen. De rygger klønete bakover under dekket av kruterøyken, mens de brede beltene skriker desperat mot knust stein og varmt metall. De kjører seg fast i dype kratre, dundrer blindt inn i de brennende vraken av sine kamerater og knuser sine egne tynne sidepanser. De tunge sovjetiske vognene gjør metodisk ferdig den blinde, desorienterte fienden, skritt for skritt. Den enorme skrotten på 46 tonn snur seg tungt på den herjede jorda. Det harde skranglet fra de sovjetiske beltene drukner nådeløst stønningen fra det sårede infanteriet. Vognføreren styrer den blinde kampmaskinen utelukkende etter instrumentene og korte, avhugde kommandoer. Mer til venstre. Hold til venstre. Knus dem. Oppfattet. Venstre. Jeg kjører. Den tunge maskinen manøvrerer rett inn i en gigantisk osende kirkegård av brent utstyr. Rundt dem ryger det fra sønderrevne stykker af det skrytte krupstålet som en sammenhængende væg. Myten om de tyske våbnenes uovervindelighed går i opløsning akkurat her, under bæltene til ydslitte mænd. Det tredje rigets stolthed er endelig forvandlet til hauger af revet, nedsodet metal. Mange ton tunge tårn er revet af fæstene med roten. Det tykke panseret er knust af de enorme kinetiske slagne fra de tunge 152 mm granaterne. Løbehjulene er sprængt i filler. Den tunge stridsvogn dieselen brøler anstrengt i lavt gear. Det sovjetiske bælte maler op løbet på et tysk maskingevær med et ækkelt brak. Foran dem, gennem den tætte, olieagtige røyken, kommer en kantete grå silhuet til syne. Endda en tysk mellemtung stridsvogn forsøger desperat at slippe under gennem en tør sænkning. Fiendens vognfører gør en kritisk fejl. Han blotter den sårbare højre siden. Mål ret forud. Afstand 100. Pansergranat yd. Kom igen. Lad. Kilemekanismen klakker tørt. Rekylen slår med et hult, tungt metallisk dunk, som ryster hele stridsrummet. Den tunge pansergranaten flærer det sammenpressede rummet med et hyl. Afstanden er for kort til at bomme. Et kinetisk slag af enorm kraft river stålsiden på den flygtende maskinen i bidder. En øjeblikkelig ammunitionsdetonation kaster forvridte stykker af det indre panseret 10-tals meter af gårde. 152 mm koncentreret sovjetisk raseri sætter et fedt, endeligt punktum for dette gennembrudsforsøg. Fienden angriber ikke længere. De forsøger bare at overleve fysisk i denne tjøtkværner. Dødens industrielle samlebånd har udført sin opgave. Men spændingen slipper ikke takke et sekund. Et pludselig skrabende slag mod frontpanseret får den skadte besætningen til at skvætte. En lang maskingeværsalve smælder sindt mod metalle. Det tyske infanterie, afskåret fra sine ydslettede stridsvogner, tyr til desperate handlinger. Fiendtlige grenaderer har lagt sig dybt i ferske kratre ret i vogners sin retning.
De skyter blint med panserbrytende kuler mot de smale siktsprekkene. Panseret beskytter trygt mot finkaliber, men en helt blind och lite mobil maskin blir ögonblicklig ett lätt mål för tunga magnetminer och pansarvärngranater. Risikon för att bältene spränges öker mange ganger. Det är inte längre möjligt att bli værende innespärret i stålboxen ett minut till. Temperaturen inne i det trange stridsrummet har för längst passerat alla tålbara gränser. Männen mister bevisstheten av etsande kullos, förstövet olje och tyck kruttröjk. Det är fysiskt ingenting att pusta i. Luften är bitt tyck, klebrig och helt död. Lukene! Åpne lukene! Fort! Kom igen! Press! Kommandören pressade tunge stållocket upp med övermänsklig ansträngelse, medan han stämmer stövlarna mot gulvet. Frisk uteluft slår in i de betente lungorna som ett skarpt, brännande slag. Den lukter stärkt av bränt diesel, vitglödande metall och rått blod. Men den innehåller livsnödvändig oxygen. Stridsvognmännen snapper grådig äter den med öppna munnar, medan de kväles av törr hoste som river i halsen. Kommandören sticker sig halvvägs ut av tånluken. Händerna lägger sig vant på ren reflex på de svarta håndtakene till det tunga luftvärnmaskingeväret. Det tunga metallet bränner nådelöst i håndflatorna som är slippt ned till blods. Nedenfor, bara 20 meter från den stansade maskinen, pressar grå skickelser sig mot den svarte jorda. Fienderna försöker att krypa raskt närmare i den blinde zonen för ett garanterat granatkast. Ett skarpt, sint ryck i ladearmen. Ett hårt slag från skittne fingre mot avträckaren. Maskingeväret i kaliber 12,7 mm begynner att spytta ut en sammanhängande dödelig vägg av bly. De tunga kulorna plöjer upp den törre grunnen med en uhyggelig våt lid. De river mänskekött i bitar och skjuter rätt genom tynne stålhjälmer. Det tyska infanteriet pressar sig hårt ned i görma och mister ändelig all vilja till organiserat motstånd. Kommandören stanser icke. Lange salver följer efter lange salver. Tomme, tykke hylser ringer mod det skrånende panseret og ruller ned under bæltene som havl. Kommandørens ansigt er en stivnet maske af sot, indkrudt svette og størknet blod. De betændte øjnene brænder med et iskaldt mekanisk raseri. Ingen nåde for fienden. Ingen overflødige følelser. Bare et skidtent, fysisk tungt arbejde, som må føres frem til sin logiske slut. Vognføreren fortsætter at presse de stive sparkene, mens han orienterer sig efter lyden af de faldende hylsene. 40x ton kryber sikkert og uundgåeligt fremover over det forvridte, rygende hjernet. Det nifse brake der fiendtlige bælter som knyser, akkompagnerer den kontinuerlige duren fra maskingeværet. Slagmarken er endelig forvandlet til en sammenhængende, osende massegrav. Vrakene af dusinvis af fiendtlige stridsvogner brænder friskt på alle kanter. Orange flammer slikker gråt i sig resten af kamuflagemaling med svarte kors. Den sovjetiske tunge maskinen manøvrerer tungt mellem disse bålene af fordums ambitioner. Det uophørlige skrangle fra de tunge bæltene lyder som en streng, endelig dom. Stålvåbenes triumf måles ikke her i pompøse taler. Den måles i tusindvis af ton brændt fiendtlig panser. Den måles i hundredvis af arvrevne stålbælter. Den måles udelukkende i denne svidte jorder, der fiendens angrebspotential for altid blev målt i stykker. Spændingen for kampen forsvinder ikke. Den ændrer bare sin fysiske form. Tyk, olieagtige røg fra dusinvis af udslettede tyske maskiner stiger mod de lave syne. Himlen bliver pludselig svart af en ny, dødelig trussel. Gennem det svarte sløret af brændende diesel bryder et højt, skærende hyl igennem. Lyden hammer mod de tyndslidte nervene. Det tyske flyvåbne går ind mod målet.
styrbomberne slår på sine aerodynamiske sirener. Dette nifse hyle, som sprænger trommehindene, er specielt skabt for at knyse andres vilje. Luftwaffe forsøger at hævne den fuldstændig knyste, pansrede fortroppen. Batteriet og tunge sovjetiske vogner får en hasteordre om umiddelbar stillingsændring. Den kamuflerede ildfælden har gjort jobben sin. At blive stående på stedet er strengt forbudt. En stillestående maskine vil umiddelbart blive et let mål for højeksplosive flybomber på 500 kilo. En rask tilbagetrækning under kontinuerlige angreb fra luften begynder. Vognføreren klamrer sig fast til de glødende styresparkene. Maskinen på 46 ton syder bråt fart. Den enorme dieselmotoren uler anstrengt på maksimalt turtal. Det tunge skroget vælter over dybe, ferske kratre med et vildt metallisk skrangling. De brede bæltene maler nådeløst op forladte tyske våben, stykker af revet panser og blodig jord. Træheden kaster den udnattede besætningen mod de harde væggene i stridsrummet. Adrenalinstormen begynder langsomt at lægge sig. Kroppen giver etter. I stedet for kampraseriet kommer en blytung, vanvittig fysisk udmattelse. Musklerne i ryggen og armene vrider sig i smertefulde kramper. I ørerne er det et tæt, kontinuerligt sys efter skyttene med groft kaliber. Trommehindene nægter at tage imod ytre lyder. Den kraftige trykbølgen presser mod tændingene med en uudholdelig tyngde. En akut, pulserende smerte syder gennem hodeskallen med hvert brå ryg vogner gør. Inde i det trange stridsrumme, som kvæles af krydtrøg, pågår et febrilsk arbejde. Metalgulvet er fuldstændig dækket af tykke messinghylser, som må tømmes umiddelbart. De tunge toplugene er slået helt op. Laderen og søtteren opererer på rene instinkter. De griber de brugte hylsene, mens vogner er i fart. Metallet har endnu ikke kjølnet. Den glødende messingen brænder nådeløst i håndfladene, som er slipt ned til blods. Lugten af brændt menneskekjøt blandes øjeblikkeligt med den syre røgten fra dieseleksusen. Ingen bryr sig om de dybe brandsårne. Mændene kaster de tomme hylsene over bord uden et ord. Den ringende lyden og metal, som falder, drukner i motordyren. Huden flasser av fingrene i hele stykker og blir sittende igjen på kanten av lukene. Ingen seiersrop, ingen begeistring, ingen hurrarop. Bare en tung, skitten og ødeleggende overlevelsesmekanikk. Kommandøren synker tungt ned i setet sitt. Han klistrer de betente, rennende øynene til den smale sprekken i periskopet uten et ord. Glasset i observasjonsinstrumentet er dekket av et tykt lag etsende sot og fint støv. Gjennom dette skittne prismet ser han resultatet av sitt arbeid. Slagmarken fremstår som en gigantisk, osende kirkegård. Dusinvis av firkantede vrak av tunge tyske stridsvogner brenner friskt på den svidde jorda. Mange tonn tunge tårn ligger i gjørma. De brennende arteriene fra det knuste fiendtlige angrepet strekker seg helt til horisonten. Fiendens pansrede elitedivisjoner er forvandlet til ubevegelig skrapmetall. Stoltheten i tysk ingeniørkunst er metodisk knust av tunge sovjetiske granater. Dette landskapet vekker ingen indre begeistring. Det vekker bare en hul, absolutt indre tomhet. Bak hver eneste utslettede fiendtlige stridsvogn står de sovjetiske stridsvognmennenes ødelagte rygger, revnede trommehinner og brente hender. Prisen for denne massive utryddelsen av utstyr er alt for høy. Den psykiske reaksjonen skyller over kommandøren som en tung bølge. Hjertet slår tungt og pumper det tykke blodet i støt. Fienden er stanset. Linjen er holdt. Men dette er bare en lokal episode i en enorm krig.
Luften utenfor blir plutselig revet opp av dumpe drønn. Tyske bombefly slipper lasten. Bakken skjelver av en serie kraftige rystelser. Trykkbølgen hamrer med voldsom kraft mot det tykke sidepanseret på den selvgående kanonen. Vognen kastes brått til siden. Føreren klarer akkurat å hindre at den velter ned i en dyp pansergrøft. Vognkommandøren røsker strupemikrofonen av halsen. Radioen er fullstendig blokkert av statisk spraking og dype forstyrrelser fra eksplosjonene like ved. Han trykker inn den harde sendeknappen. Stemmen er redusert til et uforståelig, tørt rasp. Halsen er uttørket av etsende røyk. Toer, treer, svar ener, meld tap. Radioen svarer med en lang, utmattende vesing. Sekundene med venting strekker seg ut i en evighet. Ener, dette er toer. Ligger rett bak deg. Ingen tap. Panseret er intakt. Treer her. Løpeverket er skadet. Vi snegler oss av gårde på en 12-tjons stav. Høyre belte går i oppløsning. Å stanse en skadet vogn under et kontinuerlig luftangrep betyr den sikre død. En selvgående kanon med ødelagt belte vil uunngåelig bli liggende etter. De tyske pilotene foretar allerede en stridssving for et nytt angrep mot det forsvarsløse panseret. Svarte kors på brede vinger trer tydelig frem gjennom de tette røykskyene. Trusselen om total utslettelse av batteriet fra luften er nå kritisk. Langt bak fronten. En dyp betongbunker for frontstaben. Undergrunnen er hermetisk isolert fra skyttergravsgjørme og brent metall. Krigen er usynlig til stede her i hver eneste tørre detalj. Luften er stinn av besk tobakksrøyk og gammel svette. Under betongvelvene henger et kontinuerlig monotont drøn fra fjernt, tungt artilleri. Nedslag i nærheten får fint sementstøv til å drysse ned over de enorme topografiske kartene. Offiserene jobber på grensen til nervøs og fysisk utmattelse. Øynene er røde av kronisk søvnmangel. Fingrene flytter maskinalt kartstokker av tre over papiret. Et omfattende stabsspill om hele armers overlevelse pågår. Papirfronten registrerer nådeløst konsekvensen av den virkelige ildstriden. Dusinvis av felttelefoner ringer samtidig. Sambandsfolkene veser anstrengt inn i de svarte ebonittrørene. De forsøker desperat å trenge gjennom de tette murene av atmosfæriske forstyrrelser. Sprakingen fra den blokkerte eteren river i trommehinnene. Telegrafisten presser hodetelefonene mot ørene med en slik kraft at knokene vittner. Han filtrerer metodisk den endeløse støyen. Gjennom kaoset av forstyrrelser bryter den tørre, forvrengte rapporten fra batterisjefen for de tunge selvgående kanonene gjennom. En kort række tall. Tørre koordinater for utbrændte skokskvadrater. Nøjagtig antal ødelagte fiendtlige panservogner. Ingen følelser i stemmen. Ingen glæde. Bare en nøgtern rapport om udført arbejde. Motat. Batteriet har skiftet stilling. Kvadratet er fuldstændig rensket. Før det ind på kartet. Job raskt. Sambandsmanden overleverer det ytfyldte skemaer til en kryptograf. Det gule papir lægges på det bredte træbord foran øverstkommanderende. En rød blyant gør en kort, kontant bevægelse over det tykke tegnepapir. Det lokale ildhelvede, som de lamslåtte mandskabene på de selvgående kanonene overlevede, ændrer øjeblikkeligt hele den globale geometrien i kontaktlinjen. Den mægtige blå kilen fra det tyske gennembrud, som truede med at rive op det sovjetiske forsvar, er nu strykket over med en tyk rød stræk. Fiendens elitepanserdivisioner eksisterer ikke længere fysisk. Fiendens strategiske plan har kollapset fuldstændig og uigenkaldelig. Sprangbredde for den tyske offensiven blev stedet for deres masseudslettelse. På den andre siden af fronten hersker et absolut ukontrolleret kaos. Den romslige staben til den tyske grupperingen mister rask kontrollen over egne tropper. Den lydefrie planen for et dybt gennembrud blev knyst mod den stålsatte udholdenheden til de sovjetiske mandskabene.
Tyske generaler bøjer sig dybt over kartene. Sambandsofficerer rysker hudetelefonen af hude i åbenlys panik. Radioen er fuldstændig død. De fremste angrebsbataljonerne med tunge stridsvogner er tavse. Panserspidsen svarer ikke på gentatte anråb. Motoriserede opklaringspatruljer har forsvundet sporløst. I stedet for sejrsmeldinger kommer det bare statisk spraking og brudt stykker af hysteriske skrig fra infanteriet, som ligger under ild. Hvor er reserveenhederne? Det findes ikke flere reserver. Angrebsgruppen er fuldstændig udslettet. Træk dere tilbage. Træk de genværende vogne ud umiddelbart. Stoltheden til den preussiske krigsmaskinen lider et katastrofalt nederlag. Kommandøren for den fjendtlige grupperingen hammer næven i eikebordet med voldsom kraft. Geniale manøvrer på papiret endte i et grusomt nederlag i terrænet. Den fjendtlige øverstkommanderende tvinges til at give ordre om akut retræt. Afmægtig raseri kvæler stabsofficererne. De tvinges til at kaste sine allersidste, yrørte reserver ind i retrættens flammer. De forsøger at tætte det gorpende hullet i forsvaret med restene af Mars-bataljoner. Det er en tvungen handling, præget af total desperation. De sidste kolonne med panserkøretøj rykker hastigt ud fra sine kamuflerede skjulesteder. Motorerne brøler anstrengt, mens de jager de tunge vogne bort over støvede grusveje. Den lokale succesen til de sovjetiske mandskaberne har allerede sat i gang en ustoppelig reaktion og global udslettelse. De tyske reserverne mister al pålidelig luftstøtte. Det sovjetiske flyvåbne modtager umiddelbart nøjagtige koordinater for de fjendtlige kolonne på retræt. Himlen over krydsvejene fyldes raskt af et tungt, lavt drøn fra motorer. Tunge, pansrede angrebsfly lægger sig på direkte angrebskurs. Piloterne fanger kaldblodigt de grå rektanglerne af tysk materiel i tråkorse på kollimatorsigtene. En nådeløs metodisk nedslagtning af fienden fra luften begynder. Panserbrydende raketter raser ned fra skinnene med en uhyggelig hvæsing. Den tunge ammunitionen borer sig ret ind i de tætte rækkene til de tyske tropperne på retræt. Bakken rister af en serie voldsomme eksplosioner. Højeksplosive flybomber på 100 kilo river lastebiler med infanteri i små bidder. Maskinkanoner i kaliber 23 mm flærer let op topanseret på panservognene. Favorit brændende metal flyr i alle retninger. Fiendens organiserede retræt forvandles øjeblikkeligt til en panisk flugt. De overlevende fjendtlige soldaterne forlader intakt uerstattelig udstyr midt på vejen. De flygter ind i nærmeste skog i et forsøg på at søge dække fra den tætte, piskende ilden. Fiendens globale strategi er endelig knust. Ødelagte bælter, udbrændte dieselmotorer og afrevne ståltårn. Dette er det virkelige resultatet af sammenstødet mellem tyske ambitioner og sovjetisk metal. De lamslåtte, blødende mandskabene på de tunge, selvgående kanonerne har fuldført opdraget sit. Det tunge artilleridrønnet i horisonten stilner ikke et sekund. Den sovjetiske hærens enorme maskineri overtager initiativet. En kort pustepause for akut efterfølging af drivstof og ammunition. De selvgående kanonerne ruller tomt ind i et kamufleret skogskvadrat lige bag fronten. Motorerne sænker tyrtallet til en hes, hakkende knyrring. Panseret rækker ikke at sjøle sig ned. Det glødende metalle brænder hændene gennem de tykke sejldukshandskene. Mandskabene falder livløse om på den fugtige bakken ved siden af bæltene. Lungene pumper krampeagtigt ind den tunge luften, mættet med eksos og krydtrøg. Øjnene er røde af indgrudt sot og kronisk søvnmangel. Det er ikke tid til hvile. Den enorme sovjetiske logistikken fungerer som et sammenhængende samlebånd af monstrøse proportioner.
Bak ryggen på de utmattede menneskene slår frontens gigantiske stålhjerte uafbrudt. Forsvarskværnen var bare et blodigt forspil. Det brutale sprangbredde for det afgørende støtte er klart. Det virkelige arbejde har bare så vidt begyndt. Ud fra træerne kommer tunge, treakslede lastebiler farende med et anstrengt hyl. Hjulene pisker op den dybe lejre og kaster hjørme i alle retninger. Lasteplanene er fyldt til randen med dødelig last. Bilene hugger på bremsene ret ved de glødende sidene på de selvgående kanonerne. Chaufførerne kaster op de tunge præsendingene. Den akutte lastingen begynder. Laderen rejser sig med nød og næppe på bein som gelé. Rygmusklerne er låst i en smertefuld krampe. Fingrene er blivet til en stor blodig blemme, dækket af en skorpe af maskinolie. Han stiller sig igen på panseret. Han tar igen emot tyngden av det döde stålet. 3 av 40 kilo med panserbrytende død lägges i de sorte händerne. Ta emot, kjapt. Kom igen, näste. Granat efter granat. Tykke messinghylser slår dump mot metall i ammunitionslagrene. Tankbilene sträcker tykke gummislanger mot tankåpningene. Tyck diesel flommer i en jävn ström. Lukten av rått drivstoff blandes ögonblickligt med eimen av färskt blod och bränt metall. Föraren checkar strammingen på bälteläderna. En tung slägge hamrar rytmisk mot bältebolterna. Det industriella omfanget av försyningene imponerar med sin kalle uavbrutte effektivitet. Fronten sluker tusenvis av ton med metall, sprängstoff och drivstoff vart minut. Luften exploderar plötsligt i ett öredövande ökande bröl. Himmelen mörknar igen av fientliga fly. Tyske bombefly går in för ett nytt angrepp. Fienden försöker för en vär pris och kutter logistikaren, ödelägger lagren och tankbilarna. Backen skälver svagt av täppebombing i närheten. Men stålsamlebondet stanser ikke ett brökdel av ett sekund. Luftvärnartilleriet, skjult i skogbrinene, åpner synkront sperreild. Dobbelte luftvärnkanoner i kaliber 37 mm hamrer mot himmelen med sammenhängende ildspor. Välvingen splittes av tusenvis av små explosioner. Glødende splinter fra granaterne regner ned over skogen som et dødelig jernregn. De klirrer skarpt mot frontpanseret på de selvgående kanonene og braser gjennom lastebilenes treplan. Fri alarm! Jobb på! Last! Ikke stå der! Lastingen foregår rett under et voldsomt angrep fra Luftwaffe. Ingen dekning, ingen frykt. Døden henger noen få meter over hodet. Et brennende tysk stupbombefly styrter i bakken med et uhyggelig hyl 100 meter fra stillingen. En enorm trykkbølge kaster laderen ned fra panseret. Han lander med brystet mot de skarpe kantene på den åpne luken. En skarp smerte skyter gjennom brukne ribbein. Han biter tennene sammen så det knaker, spytter ut tykt blod og strekker igjen hendene mot lastebilen. Lastetempoet bare øker. Adrenalinet flommer igjen gjennom den trette hjernen og fortrenger all fysisk smerte. Drivstofftankene er fylt til randen. Ammunitionslagrene er stappfulle av tunge panserbrytende og høyeksplosive granater. Ventetiden er over. Den korte pustepausen er ferdig. Krigens maskineri krever at offensiven fortsetter. Batterikommandøren hopper tungt opp på panseret. Radion våkner til liv med dusinvis av tørre, korte rapporter. Hele frontlinjen settes i en synkron, truende bevegelse. Opp i vognene! Start opp! Føreren presser inn den harde startknappen. Den tunge V2IS-dieselen nyser dump, spyr ut en tykk sky av blågrå røyk og brøler øyeblikkelig med monstrøs kraft. Den enorme styrken river rasende i veivakselen. Innsiden av stridsrommet fylles igjen av den kjente, tannskjærende vibrasjonen. Denne aggressive lyden smelter sammen med hundrevis av andre motorer over hele skogsmassivet. Forsvarsbakholdet var bare et sprangbrett,
Illusionen om en stabil front raser sammen akkurat nå, i dette øyeblikket. De selvgående kanonene ruller tungt ut av stillingene sine. De stiller seg opp i brede angrepsformasjoner. Den tunge vognen blir et lite, men uendelig dødelig tannhjul i det gigantiske maskineriet til det omfattende sovjetiske motangrepet. Bak skogen ruller hundrevis av mellomtunge stridsvogner fram og pisker opp skyer av ugjennomtrengelig grått støv. Bak dem følger motorisert infanteri i tette kolonner. Tunge artilleritrekkvogner drar divisjonshaupitser. Bakken ikke bare skjelver, den stønner under den uutholdelige vekten av denne stållavinen. En enorm masse av metall og innbitte mennesker rykker ut. Det lynraske fremstøtet mot vest begynner. Stållavinen rammer en utmattet, utblødd fiende. Tyskerne har ugjenkallelig sløst bort sine beste panserreserver i meningsløse forsøk på å bryte gjennom den befestede panserfronten. Nå høster de fruktene av sin fatale strategiske feilberegning. De brede sovjetiske beltene maler nådeløst i stykker de gjenværende motstandslommene. De tunge selvgående kanonene går i allerførste linje og baner vej for de mellemtunge stridsvognene med sin vægt og sit kaliber. De knuser fiendens hastigt opsatte baktropper i fart. 152 mm giver ingen chance til hverken betonbunkere eller nedgravede stridsvogner. Kanonene hamrer uafbrudt. Skud. Hardt rekyl. Ytkast af rygende hylse. Ny ytmattende lasting. Nyt skud. Ytslettelsens samlebånd flytter sig i rummet. Det får en uundgåelig fart. Fienden forsøger i absolut panik at organisere en ny forsvarslinje med naturlige hindringer. En bred elv foran dem bliver det Tredje Rigets sidste spinkle håb om at standse denne nådeløse dampvagvalsen. Tyske ingeniørsoldater minerer febrilsk de intakte broene. På den modsatte høje bredden rulles fiendens gjenværende panserværnbatterier hastigt ud. Det mørke vandet reflekterer flammene fra brændende landsbyer i horisonten. Farten i den enorme offensiven støtter pludselig på en alvorlig vandhindring. De fremste vognene raser i fuld fart ud på den åbne bredden, ret i sigtet på dusinvis af kamuflerede tyske kanoner. Dynamikken i angrebet risikerer at drukne i det kalde vandet og den tætte motilden. Vandhindringen lægges bag dem. Tunge pontonbroer stønner under den monstrøse vægten af stålpanseret. Den andre tyske forsvarslinjen stiger frem fra den tætte morgentogen. Fienden håber at sætte trygt bag dybe ingeniørspærringer. Grå betonblokker viser tænder. Brede panserkøfter skærer gennem horisonten. Stålpindsvin, svejset af tykke skinner, spærrer vejen. Fienden regner med en lang, ydmattende stillingskrig. Fienden regner med at omkopere restene af de knuste divisionene. Disse papirberegningene knuses med et tørt brak mod skranglingen fra de brede sovjetiske bæltene. Offensiven sænker ikke tempoet et sekund. Kampordren er ekstremt enkel og brutal. Bryd gennem den befæstede forsvarslinjen i fart. En hver stans foran minefeltene er ensbetydende med øjeblikkelig død fra den koncentrerte ilden fra fiendens haupitser. Føreren presser gaspedalen helt i bund. Den enorme stridsvogn dieselen yder sit maksimale drejemoment. Vognen på 46 ton når sin maksimale marsfart. De tunge bæltene river over kvejler med pigtråd med et vildt skærende skrig. Tykke stålpindsvin moses sammen som trækspil under den enorme kinetiske massen. Frontpanseret hamrer ind i den høje jordvolden med et tungt, dump støt. Den selvgående kanonen vælter tungt over den dybe grøften og sender tonnevis med fugtig jord ned over hovedene på det knuste tyske infanteriet. Ret forud vågner en nøje kamufleret betonbunker til liv. Den smale skydeskoven spyr ud lange, lysende ildspor. Et tungt maskingevær hamrer rasende mod det skråstilte panseret.
Glødende gnister flyr i en tæt sværm mod sigtespaltene. Panserbrydende kyler efterlader dybe, sarede ar i det tykke metal. Mål ret forud! Bunker! Ingen panserbrydende igen. Tomt! Lad med høj eksplosiv. Vi skyder i fart. Lad! Syding med tung kanon i fuld fart bryder alle tekniske instruktioner. Det er en enorm risiko for at skarte det tunge løbe eller slå sigtemekanismene ud af fæstene. Men der er ikke længere tid til en kontrolleret stans. Skytteren fanger den smale, svarte sprækken i betonbunkeren i det hoppende tråkorse. Han smelter sammen med jernmekanismen til én enhed. Han kompenserer for den vilde ristingen i den mange ton tunge vognen med rene muskelreflekser. Ild! Skuddet revner rummet med et øredøvende brøl. Den harde, sinte rekylen slår ind i stålstopperne med et frygteligt støt. Skarpt metalstøv løsner fra takke i det glødende stridsrumme. Den tunge, højeksplosive granaten i kaliber 152 mm træffer nøjagtigt i målet. Et kinetisk og eksplosivt støt af ufattelig kraft rammer den armerede tyske beton. Det tykke dække over ildstillingen flyr i luften med et brak. Den solide beton går øjeblikkeligt i opløsning til et tykt, gråt støv. Forvridd stålarmering sticker ut av det rikende kratret som din brukne ribbeina til et enormt dyr. Fiendens befästede knutepunkt slutter å eksistere sammen med maskingeværlaget på et brøkdel av et sekund. Den sammenhængende forsvarslinjen er gjennomboret. Gjennom det brede hullet raser sovjetiske stridsvogner og motorisert infanteri umiddelbart videre uten å senke farten. Stålavinen flommer ustoppelig inn i de dype tyske bakområdene. Fiendens organiserte motstand går endelig i oppløsning, i kaotiske, håpløse lokale sammenstøt. Det tredje riket går inn i en fase med uundgåelig og fatal retrett. Den hyllede ariske utholdenheten drukner i panisk frykt. Tyske soldater kaster fra seg fullt brukbart utstyr i store mengder. De flykter langs ødelagte veier i et desperat forsøk på å redde seg fra metallet som brøler bak ryggen deres. Illusionen om overlegenhet er for alltid tråkket ned av brede sovjetiske belter. Inne i den trange, selvgående kanonen er det et bekksvart helvete. Luften har for lengst blitt til en tykk, giftig blanding av kruttgasser, forstøvet varm olje og etsende svette. Mannskapet jobber på kanten av menneskelig iteevne. Folkene er rystet av granatkjokk, såret av små splinter og dødelig slitne. Ansiktene til pansersoldatene er dekket av et tykt lag med svart sot, der bare lyse striper av svette og mørke flekker av størknet blod kommer til syne. De stive uniformene er gjennomtrukket av salt og står av seg selv. Laderen synker kraftløst sammen på en brennhet haug med brukte messinghylser. Armene hans henger som livløse snorer. Fingrene er slipt ned til blødende kjøtt. Han klarer ikke engang å rette ut håndflatene. Skytteren gnir mekanisk de betente øynene med en skitten fille. Føreren fortsetter iherdig å dra i de tunge spakene, helt uten følelse i sine egne numne bein. De sier ingen store ord. De snakker ikke om historiske bragder eller federlandets skjebne. I denne trange jernkassen er det ikke plass til svulstige taler. Deres daglige sliv mangler enhver teatralsk glans. Det er et ekstremt tungt, uudholdeligt skittent arbejde, som tærer på kroppen. De er fagfolk, som metodisk udfører sit opdrag. De malte fiendens eliteafdelinger til blodig kjøttdej, rett og slett fordi de fik ordre om det. De tålte det monstrøse presse fra tysk stål og koncentreret ild. Deres tyndslidte nerver viste sig at være langt stærkere end det bedste krumnikkelpanser. Træt stabspersonel vil senere tørt registrere resultatene af dette enorme gennembrudte på gyldent papir.
En kalligrafisk håndskrift vil føre op numrene på de ytslettede fiendtlige regimentene. Knappe tal over tyske tab vil for altid lægges i tykke arkivmapper. Navnene på akkurat disse 4 pansersoldaterne kan fort forsvinde i de endeløse listene. En træt kontorist kan ved et uheld forveksle en bogstav i et efternavn. En trabel stabsofficer kan glemme at føre ind et dekorationsforslag i tide. Menneskets minde er upålidelig. Papirdokumenter vil med tiden morkne og smuldre til støv. Men det fysiske resultat af deres blodige arbejde kan ikke længere gøres om. Tusindvis af ton med forvridt tysk metal vil for altid blive liggende og ruste i fremmed jord. Den pletfrie automatikken til disse skitne menneskene sendte Europas mægtigste hær ud i en håbløs flugt. Deres ødelagte rygger lagde det mest solide fundamente for den kommende sejren. De søger ikke ære eller anerkendelse fra efterkommerne. De søger bare efter næste pansrede mål i det uklare trokorse. Den enorme kampvognen på 46 ton fortsætter sin ustoppelige mars. Den mægtige dieselmotoren brøler anstrengt på maksimal tyrtal og maler metodisk restene af de knuste tyske fæstningsværkene under bæltene. Tyk, ætsende svart exos lægger sig lavt over den sønderrevne jord. Den lange kolonne med sovjetiske selvgående kanoner bevæger sig uigenkaldelig længere og længere vestover. Det dundrende brølede fra hundredvis af kraftige motorer smelter sammen til en gigantisk vibrerende frekvens. Denne frekvensen får glasset i de genværende vinduerne til at riste flere mil under. Fiendens elitepanserafdelinger er endelig målt til fint vejstøv. Og dette støvet knaser nu stille mellem tændene på de sovjetiske førende. Offensiven fortsætter under det jævne, monotone brølet fra motorerne.